Så vi er tre omgange af 2 minutter. I det røde ringhjørne har vi Sønne L. Elverhøj fra Jessheim BK. Og i det blå ringhjørne har vi Benedikte Mikkelsen fra Horsens AK. Ja, og så har jeg en dreng, han går så på gymnasiet, og han kunne så lige måske ud at rejse. Han træner med, men bokser ikke gamle lige i øjeblik. Så man ikke sige til. Nej, det er det ikke. Og det er hoveddisciplineret til sidst. Så det er hoveddisciplineret. Første omgang. Hoveddisciplineret til sidst, ikke? Ja, det er min. Ja. Jeg synes, det er godt, at jeg hjælper for mange af dem. Ja, det er det også. Jeg ved ikke, om han starter igen, fordi han skal så bokse ud hjemme bagefter. Det er ikke så. Jo. Han skal også være også gerne i rådet også. Der er det gennem sig. Der er ikke rigtig råd for det. Ah, det tror jeg. Men der er ikke nogen grund til, at de skal hjælpe. Nej, han er på 17. Du tror ikke, at de er godt det. Hvad siger du? Ja, du tror ikke, at de er godt det. Nej. Jeg har været på 17. Hun har også været på 17. Du skriver, eller til kan tage sig meget. Så er der undervejs, hvor du selv bliver træet myndig. Så er du også nødt til at virke lidt et eller andet sted. Det sagde jeg til. Jeg siger lige stille, for vi har ud på. Undskyld. Det vidste. Sønne L. Elverhøj fra Jessheim BK. Thank you.
Benedikte Mikkelsen fra Horsens AK. Vi glemmer aldrig den her pige, som der hedder Mette. Åh, Mette, Mette, hun var nede med det. Ikke den smukkeste i skolen, hun blev til det. Nye syn i byen, alle de var nede med det. Pigerne, de kristede med det, for dig elskede med det. Ej, det er med det, når du er alt kendt med det. Men ikke kendt med det, som jeg kendt med det. Som I kendt med det, med det samme. Du var ikke længere, du var ikke gammel. Nej, hun har ikke længere blivet med det samme. Nej, hun vil vi have det hele med det samme. Gud ikke holde sig til en af gang. Er der ikke fri? Hun er en stor pige. Det var ikke svært sådan noget. Sidste omgang. Hvad var det? Say, hey, now, baby.
Vinder med dommerstemmerne 5-0 i blotringerne Benedikte Mikkelsen. Og der bliver dæppe for ringen. Ove Kaiser, kampleder, står klar med en guldmedalje. Som det synlige bevis på, at Benedikte hun er vinder af Viking Boxcup. Og en flot sølvmedalje her til Sønne Elverhøj. Tillykke!